så har filmanmelder Niels Bagge været inde og se en ny film, som hedder Kærestesorger, som er instrueret af Niels Malmros, som også står bag filmen Kunstskæmmens Træ. Filmen starter i Viborg i året 1960 med en ungdomsfest. De to hovedpersoner, som hedder Jonas og Agnete, går begge på Viborg Katedralskole. Jonas er udadvendt og populær blandt de andre på skolen, og Agnete er både begavet og flittig i skolen. Og på trods af, at de er så forskellige, bliver de kærester i starten af filmen. Da Jonas med en klub, som han har været med til at få op at stå, skal i teater for at se Hamlet, ser Jonas, Agnetes far, er med i teatret. Et par dage efter begynder han at være meget sur på sin kone og sin datter, og det ligner ham ikke, fordi han altid er så glad. Agnetes far begynder at citere ord, som bliver sagt i Hamlet. Han lukker sig ind på sit arbejdsværelse, men Agnetes mor kontakter Jonas' far, som er læge, og som også hjalp ham dengang, da Agnete var 8 år. Men denne gang går det ikke, og Jonas' far føler sig tvunget til at ringe til politimesteren. I løbet af filmen holder Agnete og Jonas en pause i deres forhold, og så begynder de igen. Så om det lykkes Jonas at få Agnete til sidst i filmen, må I selv gå ind og se. Jeg vil give den 4 ud af 5 mulige stjerner. Nummer 1 for en god handling. Nummer 2 for de gode skuespillerpræstationer. Nummer 3 for en god humor. Og den sidste for den, fordi det virkelig ligner, at man er tilbage i 60'erne. Grunden til, at den ikke får den sidste stjerne, er fordi, at den nogle gange godt kan virke lidt forvirrende. Filmen kan ses i Biosit på Banegårdscentret og i Cinemax Rosengårdscentret. Filmen til at få personer, der er 7 år op efter. Denne anmeldelse er lavet af Niels Bagge.